Ærligt talt, en podcast om sex, parforhold, kvinder og mænd. Med seksologerne Linda Moos Hansen, Fie Kolding og Michael Frey. Hej og velkommen til podcasten Ærligt talt. Jeg hedder Michael Frey, og jeg sidder her sammen med Fie Kolding. Hej Fie. Hej Michael. Fie, du er jo seksolog og parterapeut. Det er jeg. Ja, og det er jeg også i øvrigt. Nå ja. Og nu er vi her igen. Og det er vi bare. Og vi følger lidt op på vores emne fra sidste gang omkring dating. Ja, For vi har fået en spændende gæst. det har vi. Patricia Jimenez. Er det rigtigt? Ja, det er rigtigt. Fedt. Den sad næsten lige i skabet. Du er forfatter og kærlighedsterapeut. Ja. Var det vi blev enige om? Ja. Ja. Og hvad betyder det at være kærlighedsterapeut? Jamen, det betyder, at for det første, så er jeg under uddannelse hos Daisy Løvendal. Så jeg er ikke helt færdig endnu. Men det betyder, at mine kerneklienter oftest er kvinder og mænd, som har lidt ondt i kærlighedslivet. Og som længes, mange af dem længes, og mange af dem har svært ved at afkode datingverdenen, og hvordan de skal navigere i det. Og mange af dem har også spørgsmål til, hvad er reglerne? Og i virkeligheden synes jeg jo ikke, at der er nogen regler. Så mit job er i virkeligheden at holde rummet, og stille nogle spørgsmål, som kan fordre til noget refleksion. Og så belyse ud fra den erfaring, som jeg har med mig. Ikke? Og nu siger du er under uddannelse. Ja. Er du under uddannelse til? Seksolog og parterapeut. Seksolog og parterapeut. Ja. Men det her med dating, Ja. der har du jo en ballast. Ja. Og en erfaring, Ja. kan man sige, som er det den, der startede det hele? Ja. Fordi du havde jo været på ualmindelig mange dates. Ja, hvordan kom det i Jamen, jeg har i hvert fald været på 200 dates, ikke? Og jeg har egentlig altid interesseret mig for særligt kærlighed, men særligt relationer. Altså, og særligt mænd og kvinder imellem. Og jeg synes, at nu er jeg heteroseksuel kvinde, og jeg elsker mænd, og har altid elsket mænd. Jeg synes, mænd er fantastiske. Hørt. Men har samtidig også mødt rigtig mange kvinder, som slår så meget på mænd. Og det har jeg altid været helt vildt nysgerrig på, hvad det drejede sig om. Og jeg er fra Jylland, så jeg er opvokset i en meget sådan sort-hvid familie. Så da jeg flytter til København tilbage i 2013, der oplever jeg, at København er enormt nuanceret. Og jeg havde så svært ved at passe ind i det der, at det kan være alt, og det kan være intet. Og så gik jeg i gang med den her uddannelse. Fordi det var også lidt en barnedrøm faktisk. Da jeg gik i 7. klasse, sagde jeg til min lærer, at jeg gerne ville være seksolog. Så sagde han, at jeg skulle finde på noget rigtigt. Og så datede jeg en meget ung fyr, som havde alle de her vilde drømme. Og så kom jeg i tanke om, jeg havde da egentlig også selv en drøm. Der var det egentlig også noget, jeg gerne ville engang. Og så startede det lidt der. Og så er det kommet lidt i forlængelse af de bøger, jeg har skrevet. Og kommet i forlængelse af, at jeg gerne ville noget andet med mit liv, end at være folkeskolelærer. Jeg uddanner folkeskolelærer, ikke? Ja. Og nu sagde du selv lige bøger. Ja. Du har jo skrevet 2 bøger. Ja. Og den ene, det var noget hashtag næsten 30, var det noget af det stil? Hashtag date mig nu, og hashtag snart 30. Snart 30, Ja. tæt på, okay. Men hashtag date mig nu, den handler jo om dating, Ja. antager jeg. Ja, det gør den. Ja, og du fortalte så her, inden vi startede optagelsen kort lige omkring, hvordan du var kommet i gang med det her med, var det veninderne, der har sagt, at det var svært at finde nogle ordentlige dates. Ja. Og så ville jeg Og gerne det skulle udfordre du udfordre. det. Ja. Fedt. Ja, det har været en sjov rejse. Meget lærerig rejse, altså. Og hvor startede den rejse, og hvor sluttede den? Jamen, den startede i slutningen af 18, hvor jeg gik fra en eks, som var misbruger, og da jeg gik fra ham, der fik jeg bare livet tilbage. Altså, det var virkelig godt for mig at gå fra det parforhold. Og så gik jeg i gang med at date, og opdagede bare, at folk er så forskellige, og at man kan ikke proppe folk i en kasse, og jeg opdagede også mine egne mønstre i, hvem jeg var sammen med, og hvem jeg, altså, kender I det der med, at man ryger sådan lidt ind i en klynge af folk, og det er gerne sådan den samme klynge af folk, man ryger ind i. Og her der opdagede jeg bare, at jeg kunne spille lidt bold med rigtig mange forskellige slags klynger og mennesker. Og det var rigtig fedt for mig at få den erkendelse.
Også at blive klogere på, hvad er det for nogle forudindtagelser, jeg går ind til en date med, og hvad er det for nogle forventninger, som jeg ubevidst har. Og da jeg ligesom fik erkendt de ting, så var der bare en masse brikker, der faldt på plads for mig. For jeg tænkte, det er derfor, jeg altid finder mænd, der er følelsesmæssigt utilgængelige, eller mænd, som bruger mig. Og så står jeg til rådighed for dem. Det er fordi, at det er det her, jeg tror, jeg gerne vil have. Men jeg vil i virkeligheden gerne have det andet herovre, men det tør jeg ikke at få, for så bliver jeg ramt på et eller andet sorg inde i mig. Og hele den rejse har været mega fed, og har virkelig også understøttet den uddannelse, som jeg er ved at tage. Og er det så det, der danner grundlag for de samtaler, du har med klienter nu? Altså det her med at finde ud af, hvad er det, der sker inde i en selv? Ja. I forhold til de mennesker, man møder? Ja. For jeg møder mange, som siger, hvorfor bliver jeg ved med at møde de forkerte? Ja. Det er lidt det, du siger der, ikke? Jo. At det handler i virkeligheden om noget inde i en selv. Ja, det tror jeg virkelig stærkt på, at det gør. Og hvad gør man så? Hvis så siger jeg, jeg kan ikke finde en kæreste. Ja. Så ringer jeg til dig, og så siger jeg, hallo, hjælp mig med at finde en kæreste. Og hvad er så processen? Er det sådan noget, hvor vi så går vi tilbage i min barndom og finder ud af et eller andet, eller hvordan? Hvad vil vi sådan arbejde med? Altså det kunne det godt være. Nogle gange er det relevant at gå tilbage dertil. Andre gange så er det mere relevant at gå tilbage til den første kæreste, altså den første kærlighed, der var. Og så oplever jeg også, at folk kan komme ind og tro, at det er det, de egentlig gerne vil have svar på, men finder sig ud af, at det i virkeligheden er noget andet, der faktisk rører sig, som de lige skal have styr på først, fordi tingene hænger jo gerne sammen. Ja, det ved jeg ikke, om I har samme oplevelse. Absolut. I praksis, ja. Ja, jeg oplever tit, at folk kommer til mig og siger sådan, vores sexliv er bare helt vildt dårligt. Og så finder ud af, at det er faktisk ikke sådan rigtig noget med sexliv at gøre. Altså den er sådan, det er måske sådan lige 10% af problemet. Men det er alle de andre ting. Ja. Kommunikationen, tilliden, trygheden, respekten, så videre. Og mønstre. Ja. Og dynamikken imellem folk også, ikke? Og det arbejder jeg også. Nu er jeg begyndt at få mænd ind i stolen også, og det er også virkelig fedt og spændende arbejde. Men jeg oplever særligt med kvinderne, at det er i dynamikken med det andet menneske, at de opdager nogle nye sider af sig selv. Fordi de kan sidde og være sådan meget strong, independent women, som sidder i den stol. Og så snart, at der kommer færden af følelser, eller at der kommer noget på spil, så sker der noget. Altså fordi det kan rykke ved nogle tilknytningsmønstre, og det kan rykke ved noget usikkerhed, og nogle gamle oplevelser, eller bare sådan mønstre i det hele taget. Og det er et interessant arbejde, både for mig og for dem, og få lokaliseret, hvad er det egentlig mønstret er, og har de her tidligere kærligheder, har de noget til fælles? Hvor har de så det? Typisk. Ja, det kan de godt have. Og det er ikke altid så tydeligt lige til at starte med, fordi nogle gange skal man backtrack ret langt, fra den seneste til den allerførste for eksempel. Og så kan det være, at det man imellem har været noget helt andet. Og så er der nogle andre ting, der er gået galt der. Sådan. Men nogle gange skal vi tilbage til den allerførste oplevelse, de har haft med kærligheden, ikke? Ja. Altså, jeg ved godt, det er et meget bredt åbent spørgsmål, men hvad kunne der være sket der? Altså, er der noget, du støder mere på end andet, eller er alles historie forskellig? En af de ting, jeg støder på, det er forventningen om, hvordan det skal føles at være i forholdet. Ja. Fordi mange af dem, deres første kærlighed er jo tilbage fra da de var teenager. Jeg har selv ramt ind i den der, at så skal det da, når jeg så møder en, jeg synes er interessant, skal det vel føles som da jeg var 16 og gik i gymnasiet og var fuldstændig optaget af det her menneske. Og nu er vi jo voksne, altså, og måske den der hovedkulse, forelskelse, i virkeligheden ikke er særlig fed at have, når man er 30 og har et job, og skal fokusere på nogle andre ting også. Fordi, jeg ved ikke, hvordan I havde det, da I var 16 år forelsket, eller 17 år, eller hvor gammel man nu var. Men det fyldte jo alt, altså i hele ens verden. Og man kunne ikke spise og sove, og man kunne ikke fokusere på noget som helst. Og i virkeligheden, så var det jo ikke særlig rart. Egentlig. Men det er vores...
i hvert fald for mig og nogle af de kvinder, jeg har siddende i stolen, sådan en fælles oplevelse, at det var sådan, det var. Og så er det nok også sådan, det burde være nu. Men hvorfor føler jeg ikke mere? Hvorfor savner jeg ikke? Burde jeg ikke egentlig at sådan savne personen helt vildt meget? Og der synes jeg jo, det er mere interessant at sige, men burde du det? Føler du, at du burde det? Er det gavnligt for dig at savne på den måde, som da du var 16? Giver det mening? Ja. Det giver fin mening. Hvad siger folk så? Jamen, jeg havde en klient inde, hvor det her med savn netop var et tema, ikke? Hvor hun så siger, jamen det er fordi mine veninder siger jo, at så er det nok ikke noget alligevel, fordi jeg savner ham jo ikke. Og så spurgte jeg hende, men har du brug for at savne? Hvordan er det for dig at savne? Så siger hun, jeg hader det. Det er forfærdeligt. Jeg hader det, at jeg føler afsavn. Så siger jeg så, nå, det er jo interessant. Altså, hvordan er det så ikke at savne ham? Jamen det er jo egentlig, det giver mig jo i virkeligheden ro. Okay, men så det er jo fedt at vide. Altså, er det så et problem? Ja, er det så i virkeligheden et problem? Burde du så i virkeligheden at savne? For man kan vel godt elske et andet menneske, uden at savne, at have det der store følelse af savn. Ja. Og bare hvile i det. Ja. Interessant. Ja. Og hvis vi skulle prøve at snakke ind i sådan, er der nogen sådan, hvad skal man sige, vi spørger tit om sådan nogle, vi gør det tit til sidst, nu tænker jeg, måske kan vi gøre det først, og så kan det være, at vi kan snakke dybere ned i det. Men sådan noget med dine 3 bedste datingråd, eller 3 råd til singler, eller til dig, der gerne vil finde kærligheden, eller et eller andet, og så i stedet for at vi bare lige siger, så kan vi måske prøve sådan at dykke lidt mere ned i det her med sådan, hvis man står og er single, og gerne vil finde kærligheden, hvad vil være din råd, man så skulle gøre? I forhold til hele det her dating. Ja, altså jeg har sådan forskellige veje, jeg har lyst til sådan at gå ud af, eller forskellige ben, som jeg synes er relevante at gå ud af. Fordi det første, der kommer op i hovedet, det var at være dig selv, ikke? Men det er jo også på baggrund af, at man så ved, hvem man selv er, kan man sige. Så skal man jo have den viden. Og det kan terapien jo hjælpe en med at finde ud af. Og særligt hvis man har været igennem et eller andet i sit liv, hvor at man kommer fra et udgangspunkt, og skal igennem et eller andet, der ikke er særlig rart, og så kommer ud til et andet udgangspunkt. Hvad har det kostet, og hvad betyder det, og hvem er jeg nu? Fordi vi er jo trods alt ikke de samme mennesker, som da vi var 16. Altså forhåbentlig så har vi udviklet os en hel masse, og den udvikling giver os også nogle nye blinde vinkler, og giver os nogle nye spændende kanter af os selv, som måske er meget gode at blive kloge på, for at kunne være sig selv. Altså at stå, eller sidde sådan ret tungt i sin stol, skulle jeg til at sige, når man er på den date. Så det er råd nummer 1, det er at være dig selv. Ja. Men vi skal lige finde ud af, hvem er vi egentlig? Ja. Siger du så dermed også, at det er der bare rigtig mange, der ikke ved, eller hvem de egentlig er? Men hvad er de så? Altså dem, de tror, de er? Eller hvad? Er de eller så, dem, de burde være? Ja. Hvad de burde være, burde og bør, og jeg skulle jo også. Ja. Og jeg tror, der er og det er også det, jeg læser mig frem til i det faglitteratur, jeg læser, en tendens til, at særligt kvinder har været noget, som har været meget i burde, faktisk. Og ikke været så meget i, jeg kan, jeg vil, jeg gør. Fordi det har jeg lyst til. Eller fordi det har jeg ikke lyst til. Så derfor så går jeg den her vej i mit liv. Og det er faktisk det, jeg måske oftest møder. Det er simpelthen kvinder, der synes, de får meget, når de i virkeligheden kræver meget, meget lidt. Og lidt bange for at sætte grænser og altså sige, det er det her, jeg vil. Ja. Grænser og krav og ønsker. Og det er trist, synes jeg jo, fordi... Men jeg tænker også, at sådan, for eksempel, jeg synes, at hvis nu jeg for eksempel er single, og så synes jeg, så kan jeg tit blive mødt af min mor, og min bedstemor, og min gudmor, og alle andre kvinder 50 plus, som siger, Amfie, du er for kredsen. Ja. Og så er den der, okay, men så er det jo det. Men hvor jeg egentlig sådan, så har jeg tænkt sådan, okay, men så må jeg jo lade være med at være kredsen. Men hvad er jeg kredsen på? Eller sådan, og den der sådan, fordi at
at hvis vi, altså kredsen er lidt et grimt ord, men det er jo bare at stille krav, også i forhold til sådan, jamen, hvad vil jeg have i en partner? Og det er jo ikke nødvendigvis kredsen på udseende, sådan, og det er jo tit den, man taber ind i det, der sådan, jamen han skal være højere end mig, eller han skal have mørkt hår, eller han skal have et eller andet. Men oftest er det jo slet ikke der, den ligger. Den ligger jo oftest meget mere i den dynamik, eller personlighed, eller altså det der med sådan, at jeg skal føle mig rummet, eller jeg vil gerne have en, der er nærværende, eller en, der sådan, der ikke er nørdet, eller en, der kan lide at gå i dybden, eller en, som er dygtig, eller en, som er et eller andet egenskaber, væremåde og så videre. Og den der med sådan at sige, jamen, at jeg er kredsen på for eksempel, at vil have en, som godt kan lide at gå i dybden, og en, som synes, at det er spændende at arbejde ned og reflektere, og sådan noget selv-meta-perspektiv på sig selv, jamen, så det er jo at være kredsen, men det er jo også et krav, og det er også et ønske, og det er også en grænse at sætte, at jamen, jeg vil ikke være sammen med en, som ikke vil det her, eller som ikke drømmer om det her, eller som ikke har den her interesse, eller et eller andet. Så den der med, at jeg tænker, at der er rigtig mange, som, igen det her med burde, kommer jo lidt udefra, og som bliver til en ting indfra, men vi bliver jo også, synes jeg i hvert fald selv, projekteret udefra af rigtig mange, som også siger ting, jeg burde, fordi jeg er jo single, så jeg burde jo få en kæreste, og jeg burde ikke være så kredsen, sådan at jeg kan få en kæreste, og så burde jeg også snart få nogle børnebørn, eller altså den der sådan, hele tiden den der sådan, så der er jo også masser af pressen udefra, til alle mulige ting, så den der, når jeg så siger sådan, nu sætter jeg altså lige et krav, ej, du får kredsen, okay, undskyld, eller, altså det er jo hurtigt den der, man kan tabe ind i hvert fald, hvis man så prøver, fordi at der også kommer noget udefra jo. Ja, og jeg tænker bare, når jeg sådan hører dig sidde og fortælle, så tænker jeg, men at blive rummet og set og hørt af sin partner, er det at være kredsen, eller er det bare minimumskravet? Præcis. Altså i et parforhold, når man er to mennesker, der forhåbentlig gerne sammen vil et sted hen, som sådan partners in crimes, men er kriteriet for det så ikke, at man kan rumme hinanden og se hinanden og lytte til hinanden og ville noget sammen. Og det synes jeg bare ikke er at være kredsen. Altså, og det er jo det, jeg netop møder, ligesom du siger, ikke? Det er det, jeg møder. Særligt kvinder, der oplever, at folk siger, ej, hvor er du kredsen? Og så lister vi det op inde i samtalerummet, ikke? Og jeg skriver det op på tavlen. Og så de fleste kvinder bliver sådan lidt små, tror jeg, at er det bedste ord, jeg kan bruge for det, fordi de synes næsten, det er sådan lidt skamligt, og vil have en partner, der ser og hører dem. Og nogle gange får jeg lyst til, og det er jo ikke min plads og sådan noget, men jeg kan godt få lyst til sådan at kramme dem, og sige, du er ikke for meget, du er virkelig ikke for meget. Det her, det må man gerne ville have i sit parforhold. Altså det er da næsten det, man skal have i sit parforhold. Hvis det er det, man ønsker, så er det da helt okay at gerne vil have det. Og den, at kunne give folk den erkendelse i det rum, til at de kan gå ud og sætte sig selv stærkere, og sige, jamen, jeg kan godt leve med mange ting. Altså det kan man jo godt, ikke? Man kan jo ikke få alt, vel? Når det er man, og det er der ikke nogen, der kan. Tror jeg ikke på, og det kan jeg i hvert fald ikke selv i mit parforhold, og jeg synes virkelig, mit parforhold er virkelig, virkelig godt. Så kan jeg få en hel masse andet, og så kan jeg gå på kompromis med det, jeg så ikke kan få, og så kan vi arbejde på det. Og det kan vi jo, fordi vi er gået ind i det sammen med et ønske og en idé om, at vi gerne vil et sted hen sammen, fordi vi gerne vil hinanden. Og det er minimumskravet. Og det er sjovt, når du siger kompromis, så tænker jeg også, jamen, hvis man virkelig rummer hinanden, og hinandens forskelligheder, og alt hvad vi nu er, så er der vel ikke det store behov for at gå på kompromis. Altså, fordi så kan man bare rumme det. Ja. Det synes jeg er en federe tankegang end kompromiser. Ja. Fordi der kunne også godt underliggende være et eller andet sådan lidt halvnegativt. Altså, så bliver jeg nødt til at, okay, jeg går med på det her, så får jeg. Men hvis man kan rumme det, så er det da endnu federe. Ja, og måske også at kunne rumme det sammen. Altså at, må jeg drage en egen parallel? Selvfølgelig. Altså en af de ting, der er i min og min partners parforhold, som jeg føler, jeg går på kompromis med, men så kan jeg få alt det andet, det er, vi er meget forskellige i forhold til det der med at tale
med gamle kærester og ekskærester. Jeg gør det ikke. Jeg laver meget clean cuts, og han kan godt gøre det, uden at der er noget i det. Og det er meget svært for mig at være i, men har jo valgt ham. Og har været meget transparent med, her er noget for mig, der er meget, meget, meget svært. Og jeg tror godt, jeg vil give dig ret, Michael, i det der med, jeg ved ikke, om det føles som en kompromis egentlig, fordi vi tager kampen sammen. Han lader mig ikke tage kampen alene, det er noget, vi taler om, det er noget, vi arbejder med sammen i, hvad er det for nogle ting, jeg tænker, hvad er det, jeg bliver bange for, hvordan fungerer vi hver især og sådan noget, så vi tager samtalerne. Og på den måde vil jeg gerne give dig ret i det der med, at på den måde det er jo ikke et kompromis, det er mere en udfordring og noget bagage, som vi arbejder på sammen, som er vores, fordi vi gerne vil hinanden. Og det er da smukt, at kunne skabe den rummelighed sammen. Ja. Og netop fordi jeg ligger i kompromis, det er, men så får han lov til det, men så skal jeg have noget andet. Altså det er jo typisk det, der er i kompromis, ikke? Altså får man lidt hver vej, altså det er lidt, ja, det dur jo også i mange sammenhænge, men rummelighed, det er fedt. Men det er vel lidt sådan terapeutens yndlingsudtryk, at prøv at, det er bare udviklingspotentiale. Altså tænk en gave at få, at du kan få lov til at udvikle dig på din rummelighed i forhold til hans tidlige relationer. Ja, hvor jeg sidder og bliver sådan helt fordi jeg jo selv også går i terapi, ikke? Ja. Og det er jo det, der jeg får videre, jeg bliver sådan helt hvor er det irriterende. Hvem ville du være, hvis du var sådan en, der bare kunne rumme den? Nå. Ja, sikkert et mere roligt menneske. Men det er rigtigt. Men det var så tip nummer 1. Ja. Altså det var et langt tip, men Vær dig selv. Vær dig selv. Ja. Men find lige ud af, hvem du er, egentlig, inden du render ud af det. Ja, og det drejer sig vel, hvis vi bare lige skulle runde sådan af, hvad det indebærer. Altså jeg tænker, at det måske indebærer alting med at finde ud af, sådan, hvad er mine standpunkter, og hvad er mine holdninger, og hvor er mine grænser, og hvad er mine værdier, og hvad er mine prioriteringer, og hvad synes jeg er okay, og måske også gå op med sådan, hvad er jeg ligeglad med? Ja. Altså sådan, der er både de mennesker, som hvad skal man sige, ikke har nogen holdninger, dem der har for mange holdninger. Altså den der sådan, det er også okay at være ligeglad med ting. Ja. Og så stå ved, at du er ligeglad. Altså den der sådan, synes jeg også tit, at bare sådan en lille sideting, men det kan også være en ting, den der sådan, at det er okay, du ikke har en holdning til alle ting. Du behøver ikke, altså i den her proces her, at du behøver ikke at gå ud og finde en holdning til alting. Altså nu for eksempel, jeg har sådan, altså jeg har absolut ingen holdning til biler. Altså du kan få lige den bil, du gerne vil have, vi skal have. Sådan, altså det er totalt ligeglad. Så det der med, at når man skal ud og for eksempel finde ud af, hvad man har holdninger eller sådan noget, det er jo ikke ens betydning, at man skal ud og have en holdning om alting. Du skal bare have gjort et bevidst valg om, at du ikke har en holdning til det her. Og så er det sådan set fint. Hvis det er vigtigt for dig, så er det jo skal være overveje. Lige præcis. Men det er skideligegyldigt, om den er gul eller grøn. Eller... Ja. Min far, han sagde altid, du skal vælge dine kampe med omhu. Og det er virkelig rigtigt. Det er ikke helt dumt. Nej. Det er godt jysk sagt. Det er garanteret også København sagt, men det er i hvert fald kommet fra min meget jysk far. Også. Ja, og det er meget rigtigt, fordi er jeg i bund og grund ligeglad med den bil der, så er det nok ikke en kamp, jeg skal til at tage. Det kan godt være, jeg synes, at rød er pænere, men altså... Ja, så det er i hvert fald bare den der, når man begynder den der, det er jo lidt sådan selvudvikling og selvindsigt og bevidsthed om sig selv og sådan noget, hvad der selv den er, at det er okay at ikke altså vide alt om sig selv i den proces også. Eller i hvert fald vide, at man ikke har behov for at vide det her. Eller jeg har ikke behov for at have en holdning om det her. Eller jeg har det okay med, at jeg ikke er sådan der. Eller altså sådan. Ja, så jeg tænkte bare lige, det kunne være meget fint at knytte en kommentar til. Ja, helt klart. Men hvad så råd nummer 2? Det er, jeg skulle sige, Gud have det sjovt. Og det er også en del af det, men at tage det lidt mindre alvorligt. Og med det, der mener jeg, at når folk går ud på en date, så bevidst eller ubevidst, kan der godt være ret mange forventninger på det her første møde. Og de forventninger kan være enormt svære at leve op til for partneren. Jeg har en veninde bekendt, Instagram bekendt, eller hvad man nu kalder det, som hedder Claudia, som fortalte, at hun var på en date med en fyr, og så spurgte hun ham, hvad er det egentlig, der oftest går galt for dig, når du er på en date? Og så havde han sagt, hun har allerede besluttet sig for, hvad vi skal være, inden hun overhovedet træder ind, og jeg kan simpelthen ikke leve op til det.
Og det synes jeg bare var sådan et rigtig fint billede på præcis, hvad jeg tror, der går galt oftest. Fordi vi kommer til at opsøge de her møder med sådan en lidt sådan fairy tale dream. Ej, så kan det også være, og så måske, og så er jeg også færdig med at date, og så er han the one, og så behøver jeg ikke, og så kan jeg slet Tinder, og så er noget med en brudebuket. Altså vi kommer til at drømme os for langt derud, og så går vi på den her date, og så sidder der et helt almindeligt menneske, og byder på en kaffe, og der er ikke nogen brudebuket. Altså der er ligesom, det kan kun fejle, hvis det er, at vi sætter alle de der forventninger op. Og det er en ting, jeg selv har gjort. Og nu hørte jeg jo lige, at jeg har haft face-to-face på besøg, ikke? Og jeg har prøvet en af de der face-to-face arrangementer. Og på det tidspunkt gik jeg også i terapi, og fortalte min terapeut, at jeg skulle til det her arrangement. Og så siger hun, okay, men du har jo noget med forventninger. Altså du får hurtigt lidt dømt folk, inden da du møder dem. Så vil du ikke lige prøve, når du sidder til det her arrangement, og så prøv at gå open-minded ind i det, og lægge lige mærke til, hvad er det, du propper ned over folk, inden du går i gang med at tale om dem, eller at tale med dem. Og en af de ting, jeg lå mærke til, det var, at jeg skulle tale med den her mand, og jeg fik bare meget hurtigt proppet ned over ham. Han er kedelig. Ja. Jeg tror simpelthen, han er så kedelig. Så gik han i gang med at snakke om biler. Og så tænker jeg, jeg havde ret. Han er super kedelig. Og i stedet for virkeligheden at se, her er der en mand, der gerne vil snakke om sin passion. Det handler jo ikke om jeg synes, det er kedeligt eller ej. Det handler jo om, han har et liv, han synes, der er mega fedt. Han har en passion, noget han brænder for, noget han gerne vil. Synes jeg, passion er sexet? Altså sådan per definition, ja, det synes jeg faktisk. Det er faktisk en af de ting, jeg synes er virkelig tiltrækkende ved mænd. Det er, når de har en passion for noget. Skal jeg så virkelig være dommer over, hvad det er for en passion, de har? Altså, hvad det er for? Det er da ligegyldigt i virkeligheden. Og ved sådan at lave sådan the footwork på den her måde, og blive opmærksom på, hvad er det, jeg meget hurtigt får proppet ned af prædikater på folk, så kunne jeg jo begynde at udfordre det. Og det har været virkelig spændende, fordi verden har åbnet sig på en ny måde, og jeg er også blevet meget mere åben over for, hvad folk indeholder. Og det er virkelig interessant arbejde at gøre med sig selv. Og jeg tror, det er derfor, der er så mange, der bare har første dates. De ryger ligesom aldrig videre til anden date. Eller de er meget hurtige til at gå tilbage på Tinder. Altså og swipe videre, fordi nu var Martin fra Gladsaxe ikke lige noget. Altså, fordi jeg var kommet til at proppe for meget forventning ned over, hvad han skulle være. Hvilken kasse han skulle passe ned ind i, for at kunne passe ind i mit liv. I stedet for bare at lade ham være ham. Og lad mig overraske også, ikke? Så ikke tage det så alvorligt. Og lad dig overraske. Ja. Vær åben. Ja, have fun. Altså at gå ud og tage et møde for et møde. Og så være opmærksom på, hvad er succeskriteriet også. Er succeskriteriet, at jeg skal gå derfra og være teenageforelsket. Og hvis det der er succeskriteriet, så bliver det svært at kunne indfri. Og hvis det bliver indfriet, så vil jeg nok også stille et skarpt spørgsmålstegn ved, hvorfor er du så teenageforelsket efter et møde, du kender jo ikke personen. Så hvad er det, der gør, at du synes er så lækkert, uden at have et dybere kendskab til det her menneske? Hvad er det, du drømmer om? Hvad er det sætter i gang? Ja, for det er jo lidt, hvis man skulle karikere, så er der de to yderpoler. Der er dem, som aldrig kan få en kæreste, og så er der dem, der non-stop har en kæreste. Ja. Den ene efter den anden. Det kan godt ske, det er mange, altså det der sådan, at man har altid en ny kæreste. Det er jo lidt den der, du også sådan snakker ind i det her til sidst med sådan, at okay, hvorfor er du så hurtigt forelsket? Eller sådan, den der, kender jo personen. Altså den der med, at det er jo lidt, ja, hvis man skulle karikere det, så er det ligesom de to yderpoler, der er dem, der aldrig får en kæreste, og så dem, der altid har en ny kæreste. Ja. Som jo er to forskellige, hvad skal man sige, de er jo egentlig meget alike, altså de er jo egentlig meget ens, men med hver deres udgangspunkt i det. Det bliver meget enten eller, ikke? Altså det er 100% eller 0%. Ja. Og det er ærgerligt. Så det er jo spejlvendt. Ja, og det synes jeg er ærgerligt, og jeg kan godt forstå, hvorfor folk bliver frustreret, altså på datingmarkedet. Og så vil jeg så også sige, at lige præcis Tinder er jo ikke, at det er jo ikke bygget til, at vi skal finde kærligheden.
heller. Nej. Altså det er jo en forretningsmodel. Og det er sådan lidt mere at beat the game. Altså, og man skal have lidt brede skuldre, hvis man skal bruge Tinder som sin nummer 1 platform. Og nu talte jeg lige med en veninde, som har brugt Facebook-delen. Og hun siger, at det fede ved Facebook-deling, det er, at hvis jeg kommer til at være for hurtig, så kan jeg bare gå tilbage og fortryde. Og så kan jeg matche med det her menneske alligevel. Og man kan se alle dem, der har liket en og sådan noget. Så der er meget mere transparent. Ja, det er meget mere transparent. Ja. Og det synes jeg egentlig er ret fedt. Men Tinder er bare det sted, hvor at de fleste er. Ja, så jeg synes også, det handler lidt om at blive skarp i sit Tinder-game. Og stå stærkt derinde, hvis det er den platform, man bruger. Ikke? Og det er blandt andet det, jeg også meget via min Instagram hjælper folk med. Ikke? Stå stærkt på Tinder. Ja, nu er vi lige i gang med at tale om råd, men jeg får jo helt lyst til at spørge, hvordan gør man det? Men det er måske for another afsnit, men er der lige altså sådan en hurtig på den? Jamen, jeg synes jo, man skal udfylde alle 9 billeder, blandt andet. Og der skal være et fuldbillede. Der skal være et billede, hvor der ikke er solbriller. Der skal ikke være for mange gruppebilleder. Helst kun 1. Og det skal helst være til allersidst. Og så pas lidt på med alkohol og stoffer og penge. Fordi det er der faktisk nogen, der gør, altså sidder og flasher penge, eller sidder og joints, eller altså hvor de har alkohol på alle sine billeder. Og jeg tror bare ikke på, at alkohol er, det kan godt være, det er det. For nogle mennesker, det er alt i deres liv, men jeg tror for dem, der smider det ud, jeg tror ikke, de tænker på signalværdien. Så det der med lige at få vist sin Tinder-profil til nogle andre, der lige kan sige, hvordan er det rent faktisk fremstår over for andre, og måske særligt en af det andet køn. Og så skal man lave en profiltekst. Man skal gøre det. Og der skal ikke bare stå ens Instagram-navn. Okay. Ja, så det er sådan lige hurtigt. Jeg lige det var den hurtige. Check. Ja. Det kan jeg godt acceptere. Så råd nummer 2 var det her med at være åben og være... Ikke være alt for seriøs. Ja. Og ikke være alt for seriøs. Have det sjovt. Ja. Og skal vi se, om der er et tredje råd? Ja. Gemt i ærmet. Har jeg et tredje? Nu kommer vi også meget i dybden med dem, ikke? Et tredje råd er, og den ligger måske lidt i forlængelse af, men at sænke sine forventninger. Lidt, ikke? Og lidt tage det der møde for et møde. Ja, og det ligger sådan lidt i forlængelse. Jeg tror måske 2'eren. Gik lidt over i træerne. Jo, ja, så alligevel, så vil jeg sige, for nu har jeg jo også par inde, ikke? Og nogle par kommer meget sent. Altså så har de været datet i lang tid, eller ofte så er de så blevet kærester, ikke? Så har de været kærester i lang tid, og så opdager de har nogle forskellige ting, som er rigtig svære, hver især hos dem, som de simpelthen ikke har fået talt ordentligt om, eller der har været noget forventningsafstemning, som der ligesom har manglet. Og så kommer de til mig lidt, når det er ved at være for sent, ikke? Og det er rigtig ærgerligt, fordi jeg kan høre, når de sidder her og snakker, at meget af det kunne faktisk have ligget i at få forventningsafstemt til at starte med. Så måske tredje råd skal være forventningsafstemt. Hvad kunne det være for nogle forventninger? Som eksempel? Jamen lad os nu sige, at du og jeg er på date. Må jeg bruge det eksempel? Ja. Michael, vi er på date. Yes. Og vi sidder og snakker, og i stedet for at spørge dig, nå, Michael, hvad laver du så til hverdag? Og du skal sidde og svare på det. Så er det måske mere relevant, hvis jeg tænker, okay, jeg synes, du matcher dine billeder, og det er måske endnu bedre, end hvad det var på billederne. Jeg synes, der er god kemi og sådan noget. Og jeg kan egentlig mærke ind i mig, det vil egentlig passe mig meget godt, og at vi skulle på en anden date. Så vil det måske være mere relevant at spørge dig, hvordan er du i et parforhold? Hvad er din største styrke? Hvad er vigtigt for dig at finde i en partner? Hvilke værdier synes du, der er fede at matche dine egne? Hvad er dine egne grundværdier? Altså fordi i det ligger der jo også en forventningsafstemning i. Hvis du siger, hvis jeg sidder glodende rød i politik, og du er glodende sort, skulle jeg til at sige. Glodende blå, ja. Politik var måske ikke det bedste udgangspunkt, jeg kunne vælge der. Men, og du er glodende blå, og det er sådan, at du lever efter det. Altså, og det gør jeg overhovedet ikke, fordi i virkeligheden, så har jeg det bare med min kulturarv. Og jeg så skal passe ind i det
fordi du skal have 4 møder i ugen med dine fælles omkring politik. Og så går jeg også til en masse demonstrationer og sådan noget. Hvis jeg slet ikke kan se mig selv i det, eller at du for eksempel giver udtryk for, jamen lige der har jeg jo en partner, som bare skal holde sin mund og ikke blande sig, ikke? Så vil det jo fortælle mig noget omkring, hvordan er du som menneske. Og jeg tror oftest, vi kommer til at bevæge os for meget på overfladen, og jeg har også helt klart selv gjort det. Og det er bare ikke på overfladen, det interessante, der sker. Og det er heller ikke på overfladen, at man som menneske får lov til at vise, hvem man er. Så når man sidder på den her date, så det er selvfølgelig super fedt, at man har et arbejde og sådan noget, men det er jo bare det, der er vigtigt. Altså. Det kan vi også snakke om på anden og tredje date. Ja. Så forventningsafstemningen kan ligge i simpelthen de spørgsmål, man stiller. Og det kan også ligge i at tale om lidt ligesom hende Claudia der gjorde, simpelthen at få spurgt, hvad er det, der går galt for dig, når du dater? Ja, det er lidt et træls spørgsmål at stille, hvorfor er du single? Men der ligger jo også noget dybere i spørgsmålet, ikke? Hvad er det, der gør? Hvorfor er det svært? Hvordan oplever du datingmarkedet? Hvad har de største udfordringer været? Fordi så får man jo noget, der har noget kød på sig, og så kan man finde ud af, okay, super, vi kan godt tale ned i den der, men det er måske en af de minimumskrav, jeg har, eller forventning, eller hvad man nu kan sige, det vi snakker om før, ikke? Det er vigtigt for mig, at vi kan gå lidt ned af den her trakt og snakke om det. Om vi kan godt have den her samtale. Super fedt. Så kan man jo begynde sådan at spørge ind til, jamen, jeg er sådan her, når jeg er et parforhold, hvordan vil du have det med det? Eller, og man kan jo bare tage den helt op i det lette og sige, nu er det bare hypotetisk, nu snakker vi bare. Og det er ikke fordi du og jeg vil skal et eller andet, og der er altså bare helt hypotetisk. Hvordan vil du have det med, at jeg altid spiser appelsin i sengen? Hver aften. Fordi det er vigtigt for mig. Jeg skal have mine C-vitaminer, eller D-vitaminer, eller hvad der nu er i appelsiner, ikke? Og han så kan sidde og sige, det vil synes var vildt ulækkert. Altså helt vildt ulækkert. Og så kan man grine lidt af det. Så du kan godt tage de der dybe samtaler, og så gøre dem lette og sjove, fordi det er jo også vi kender jo godt os selv, altså, og vi kender også vores sådan lidt finurligheder. Ja, lige præcis, ikke? Ja, lige præcis. Altså jeg kan rigtig godt lide at twerk derhjemme, ikke? Det tror jeg da også, da jeg spurgte min kæreste, hvad er det, der har overrasket dig allermest ved, at vi har fundet sammen. Der sagde han, jeg havde ikke regnet med, at du var så crazy, som du er. Og det var sådan noget, man godt kunne have snakket om, ikke? Og man kunne godt have gjort det sjovt og let. Og du står der og twerker, mens han prøver at se fodbold. Altså, ja, lige hvad er det også for noget? Eller hvad? Ja, fuldstændig. Fedt. Jeg har nogle gange udfordret mine klienter på ligesom at sige, kan du ikke præsentere dig selv, men uden at sige, hvor gammel du er, og hvor du bor, eller hvad du laver. Altså, og så kommer folk ret hurtigt til kort, hvis de ikke er vant til det. Sådan, hvad skal jeg så sige? Altså, definerer det dig? Altså, hvor gammel du er, og hvor du bor, eller kunne det være noget, du er passioneret omkring, eller en hobby, eller en egenskab, jeg elsker, eller... du ved, så hellere en person, der siger, jeg elsker musik, eller jeg elsker selvudvikling, og jeg er meget passioneret omkring heste, eller hvad pokker man nu kan være passioneret omkring. Nå, men det synes jeg er jo en federe måde at fortælle om sig selv på. Helt klart, ja. Og det kan også godt udfordre folk lidt, ikke? Altså, da jeg var lærer, der studerede jeg jo samtidig med, og så sidder jeg til det her middagsselskab, og samtalen bliver sådan lidt underlig, og stille, og så sidder der en herre sådan på den anden side af bordet, og så siger han råber sådan nærmest ind og siger så, nå Patricia, hvad laver du så til hverdag? Og jeg bliver allerede træt, ikke? Og tænker, det gider jeg ikke at have en samtale om, men altså det kan vi godt. Og så startede jeg med at sige, at jeg studerer til seksolog og parterapeut. Og så blev han bare helt stille. Og han anede ikke, hvad han skulle sige. Og vi blev lidt af den der sådan akavede stillhed i et stykke tid. Og så tænkte jeg, jeg må hellere redde ham. Og så siger jeg, så jeg arbejder også som folkeskolelærer. Nå, okay, ja, fedt, okay, hvilke fag arbejder du i? Og det blev sådan, ja, lige præcis, ikke? Og det blev sådan ukomfortabelt at være i den der. Og det er også det, jeg mener med, ligesom du siger, at jamen, for mig, der siger det at være lærer, sagde bare ikke særlig meget om det menneske, jeg er. Altså, så spørgsmålet er træls. Altså, det er et træls spørgsmål. Også fordi det bliver sådan et jobinterview-agtigt. Og hvis der er noget, jeg virkelig hører folk sige, som når de skal date, det er bare sådan, det er så hårdt at date, fordi det er bare sådan jobinterview på jobinterview på jobinterview. Og CV. Og kedelige spørgsmål. Og jeg har svaret på dem 100 gange. Så lad være med at svare på skab dit eget. Altså jeg har i hvert fald også prøvet, hvad skal man sige,
måske lidt i det, altså sådan, men den der med, at hvis jeg fortæller folk, at jeg er seksolog og parterapeut, så føler jeg, at jeg bliver sat i en boks. Ja. Og så er jeg enten sådan hyperseksuel, eller sådan et eller andet trofæ, eller sådan, jeg synes, det kan have meget negativ vibe. Så jeg har også mange gange prøvet at være sådan, at vi ikke har skrevet om det inden, og jeg skriver aldrig nogen steder, at jeg er det heller, hvis jeg er på online dating, og når vi så er på daten, og de spørger sådan, men hvad laver du? Jeg bare sådan, det synes jeg, vi skal undlade. Ja. Jeg synes, at vi ikke må høre noget om det i dag. Jeg vil ikke høre noget om dig, og du vil ikke høre noget om mig på det punkt, i forhold til, hvad vi laver. Jeg vil meget hellere høre omkring, hvad synes du har været det sjoveste, du har lavet den sidste uge? Ja. Ja. Altså du ved, den der sådan er fuldstændig bringt væk, og så bliver det jo enormt nysgerrig. Altså hvad er det du laver? Jeg er FBI-agent. OnlyFans. Ja, men den er sådan, i hvert fald sådan at rykke det væk, så det ikke bliver, om det så er, at man jo føler sig i en eller anden boks, man ikke hører til. Og oplever du ikke også, der, at de der dates bliver meget sjovere? Jo, helt sikkert. Du bliver nogle andre emner, end man måske lige var. Men det kommer også alt på, at han typen, der kan rumme det. Er han vild nok? Er han skør nok? Er han sjov nok til at kan kaste sig ud i det? Eller er han meget firkantet og du ved, sådan, ikke kan have, at han ikke har kontrol eller sådan noget? Og det kan jo så netop fortælle en hel masse om personen, i forhold til, har jeg lyst til at være med en, der ikke kan bryde rammerne, der har behov for den kontrol? Eller Ja. Jo, der er nogen, der har behov for at vide, om det er en, de kan tage med hjem til deres forældre. Altså, det du er jo ikke, du render rundt der af seksolog, altså, hvis de har behov for en advokat, eller noget andet, som de kan være bekendt, eller blive set noget. Præcis. og det er jo vildt og lidt ærgerligt, og jeg tror virkelig på, at vi skaber jo den datingkultur, vi er i. Og det starter jo ligesom med os selv. Så hvis man gerne vil have nogle andre samtaleemner, så må man jo tage noget ansvar, og så smide nogle andre samtaleemner på bordet. Altså man kan heller ikke bare sidde og være lænet tilbage, og så bagefter ringe til sine veninder og være sur og tvær over, at nu var jeg på endnu en kedelig date, og han gjorde ikke, og han ville ikke. Hvad gjorde du? Hvad gjorde du, som var vildt? Altså prøvede du at gøre noget andet? Stillede du nogle andre spørgsmål? Eller røg du bare med på den præmis om, at det var sådan, jeres møde skulle være? Fordi så kan jeg det egentlig godt forstå, at du ikke synes, det var federe, for du skabte heller ikke det fede for dig selv. Og så kan det være, at man gør det, og den anden ikke vil spille pingpong og sådan noget. Så ved jeg jo det. Præcis. Det var meget fedt at vide. Ja. Så tag den hjem også, man bliver nødt til at tage den hjem. Ja. Det var et tredje råd. Jeg ved ikke, hvad overskriften er. Ja, men jeg tror, vi røg til forventningsafstemning. Tag den hjem. Nej, jeg har en forventningsafstemning. Ja. Den er god. Ja. Men det var også tre fine råd, man lige sådan kan notere sig. Det var det i hvert fald. Og det er ikke fordi vi har så lang tid tilbage, men jeg har sådan en brændende behov for at spørge dig om det her dating. Er det et spil, der skal spilles, eller er der for meget spil? Der er for meget spil, for det første. Ja. 3 days rule. Ja, altså sådan noget, ikke? Jamen, der er så mange regler, og så skal man ikke svare for hurtigt, og så skal man helst ikke vise for meget der, og man skal helst gøre sådan, og så skal man faktisk gerne vente lidt, jeg vil brække mig. Men hvad tænker du? Jamen, jeg er også ved at brække mig. Okay. Og jeg synes, man skal gøre lige præcis det, man har lyst til at gøre. Det er det samme med det der med sex på første date og sådan noget. Hvis det er det, du gerne vil. Girl, you do you, eller guy, you do you. Altså, så gør det det. Men det er vigtigt at have nuancen med i forhold til, det kan man godt gøre, hvilken pris betaler man eventuelt for at gøre det. Fordi ryger man hurtigt, lad os bare tage sex på første date, det er jo også altid et dejligt stort emne, ikke? Hvis man går i seng med hinanden på første date, det synes jeg ikke, der er noget galt med. Altså overhovedet, man reagerer jo bare på noget kemi, eller en sjov joke, eller whatever, et eller andet, der ligesom er fedt, og det er spændende og sådan noget. Det der så nogle gange sker, det er, at bagefter, jeg tilgiver mig for, at det bliver lidt kønnet nu, ikke? Vi taler lige sådan i det store generaliserende billede her. Det er, at kvinden i et heteroseksuel relation her, kan godt få lavet sådan en, nej, hvad nu hvis han ikke skriver, hvad nu hvis han ikke, hvad nu hvis. Og han har måske bare tænkt, det var fedt. Det var det. Ja, det var fedt, altså. Nice. Og så ikke lagt mere i det,
Og så igen med alle forventningerne og alt presset og sådan noget, bliver der lagt et eller andet ned over den her relation, og så kommer man til at reagere ud fra det, og så bliver relationen lidt akavet, og så kan man ikke rigtig få samlet den op igen, og så bliver det bare til det. I stedet for sådan at beslutte sig for, ja, man kan også tale om det i virkeligheden, hvordan har du det med sex på første date? Jamen det synes jeg er meget fedt. Okay, gør det noget for dig i forhold til, om man kan se hinanden bagefter? Ja, altså hvis man har sex på første date, kan man ikke se hinanden bagefter. Fedt! Good to know. Men jeg vil gerne se dig igen, så jeg lader lige være med at knalde med dig. Altså, og i virkeligheden, så meget af det ligger i det der usagt, ikke? Hvis nu vi bare siger det, hvis nu vi bare spørger, så ved vi, hvad vi skal forholde os til. Og man behøver jo ikke at spørge, hvis nu jeg har sex med dig, vil du så gerne se mig igen? Altså, man kan jo stille det som sådan en helt generel ting. Hvad er din holdning til det? Okay, det er din holdning. Fedt, men så må jeg jo lige finde ud af, hvad jeg har lyst til. Har jeg lyst til at se dig igen? Det har jeg egentlig ikke. Så jeg vil egentlig gerne knalde med dig, fordi du er meget lækker. Jeg gider faktisk ikke at se dig igen, men godt knalde. Vi kan godt knalde, altså. Og man kan bare få meget ud af at stille spørgsmål. Nu ved jeg ikke, om jeg i virkeligheden kom lidt væk fra jeres spørgsmål. Jamen, det var med det der med spillet, ikke? Altså, jo, det tapper vel egentlig godt ind i det. Altså, ja. Jeg synes bare, der er så mange regler. Hvad er det for nogle regler, der er? Jamen, er der ikke, hvad er det? Der er en bog, hvad det hedder den? Hedder den The Game? Eller The noget Game. i den stil? Ja, altså, det er sådan noget, der kan man sige, titlen antyder jo kraftigt, at det er et spil, der skal spilles, og jeg er da med på, at der er jo nogle psykologiske mekanismer, som får os til at hungre, eller løbe efter, eller gøre noget, eller reagere på. Hvis man ikke er for meget på, så er der større chance for, nej, du ved, bla bla bla. Men jeg kan virkelig godt lide det du sagde omkring, gør det du har lyst til. Ja, og det er rigtigt det der med The Game, fordi den har jeg også nogle gange oppe i også mine beskeder på Instagram. Og efter The Game, der kom der jo noget, sådan et koncept med, hvad var det hed? Det er mænd, der har taget The Game, og så har de overført det til noget nyt, og kaldt det et eller andet nyt, og så er det noget med at manipulere kvinder ind i et samleje. Jeg kan simpelthen ikke huske, hvad det hedder, men der er lavet en DR-dokumentar om det også, med en fyr, som ligesom render rundt og praktiserer det op omkring Aalborg, hvor det er sådan noget med, hold øjenkontakten i 3 sekunder, sørg for, at der er fysisk kontakt, og det behøver ikke være andet end lige sådan en. Fordi så har man ligesom sagt, at man er der, og så forsvinder man lidt, og noget med en veninde, og så får man dem hjem. Pin-up, picker, eller jeg kan simpelthen ikke huske, hvad det hedder. Men det har et begreb, og det kommer af The Game, og i virkeligheden så er det jo manipulation, og det er også, der er nogen, der tror på det her med, at hvis du fornærmer en kvinde, og så skjuler det ind i et kompliment. Necking. Ja. Yes. Altså, og det ligesom skal virke, og det tror jeg også, det gør for nogen, desværre. Det gør det heldigvis ikke for alle, fordi det er ikke særlig fedt at få en besked ind i indbakken, hvor der står, hvad tror du selv, du er pæn eller hvad? Hvad laver du så hver dag? Ej, jeg ved det ikke. Altså, men jeg har fået sådan nogle en gang imellem, hvor jeg tænker, hvad laver du? Og så har jeg svaret, og sagt, gider du godt snakke ordentligt? Jamen, hvis jeg bare sendte dig en kompliment, så havde du jo ikke svaret, og nu svarer du jo, så nu har jeg dig jo. Altså, det er sådan en manipulationsmåde, og når vi ryger ud i games på den måde, så ringer mine alarmklokker. Fordi det synes jeg, man skal holde sig langt væk fra. Hvis det er at overveje konsekvenserne, hvis det er at overveje konsekvenserne af ens handlinger, så er det jo ikke et spil længere. Så tager man spillet, fjerner det og siger, okay, ud fra de informationer, jeg har fået lagt, så jeg behøver ikke spille noget spil. Jeg kan forholde mig til det, der ligger på bordet, og så kan jeg navigere ud fra, hvad jeg har lyst til at gøre. Så man bliver ved med at tage den hjem. Ja, drop spillet. Så kunne det være overskriften, drop spillet, tag den hjem. Ja, drop spillet, tag den hjem. Vær dig selv, have det sjov. Ja. Og afstem forventninger. Boom. Ja, men jeg forstår godt, hvorfor folk synes, det er svært, fordi det er svært. Ja, det skulle ikke for børn. Nej, det er det ikke. Nej, det er det ikke. På flere måder. Og man skal have brede skuldre, for at kunne blive ved med at tage på date efter date efter date. Så når du siger, at du var på over 200 dates, ja. Var det så fordi, at de første 200, de duede simpelthen ikke?
Eller var det en bevidst beslutning omkring, jeg skal sgu se, hvad der er, altså hvad jeg kan få ud af det her, hvis jeg tager så mange dates? Nej, hverken eller hedder det. Okay, fedt. Det var for mig, der var rigtig mange søde mænd. Der er rigtig mange søde mænd derude. Altså virkelig mange søde mænd. Og jeg stødte på mange af dem, heldigvis. Og jeg tror kun, jeg kan tælle ud af de der 200 dates, har jeg måske haft 2 eller 3 dårlige dates. Altså, for mig, der var det, at jeg var så upoleret, tror jeg måske, jeg vil kalde det, eller sådan blind på mig selv, og min egen historie, og sådan noget, så meget i udvikling, at jeg var simpelthen ikke klar til de her søde mænd. Så jeg var der, og jeg kunne se, at de var rigtig søde, og så flygtede jeg. Og så der, hvor jeg ligesom kunne mærke, at jeg begyndte at satse noget, altså hvor der kom noget på spil, det var jo gerne der, hvor jeg aldrig rigtig fik noget tilbage. Og da jeg blev mere og mere bevidst om, hvorfor er det, jeg ikke bare kan synes, at, nu tager vi Martin fra Gladsaxe igen, hvorfor synes jeg ikke bare, at Martin fra Gladsaxe, han er helt vildt skøn og dejlig, altså, fordi han er så sød ved mig. Hvorfor får jeg sådan fysisk lyst til at flytte mig og sådan afsky? Hvad er det, der sker der? Og så var det med min terapeut, at vi gravede ned i nogle ting og fandt ud af, det kunne godt være det her. Og i det møde med mig selv, blev jeg mere opmærksom, når jeg så mødte de her søde mænd. For jeg lå mærke til, hvornår er det, jeg gør det? Hvornår er det, jeg begynder at fjerne mig? Og der har jeg jo brændt mange broer, kan man sige. Ikke? Jeg tror ikke, at 200 dates havde været nødvendigt, før jeg havde fundet mig en god kæreste. Man kan sige, at alt er jo endt godt, jeg har så fundet mig en virkelig, virkelig god kæreste. Ikke? Men jeg har også gjort arbejdet for at finde den her virkelig god kæreste. Og har arbejdet rigtig meget og rigtig hårdt med særligt tilknytningsmønstre. For jeg kommer fra et ængstligt tilknytningsmønster. Og har ligesom skulle bevæge mig over i et trygt. Og det har jeg gjort med en partner, der har været villig til at tage den kamp sammen med mig. Og det har krævet 200 dates, før at jeg ligesom fandt ham, der virkelig kunne det, og som også havde ballasten og den egen selvindsigt til at også kunne gå ind i det sammen med mig. Og det er jeg ikke sikker på, at jeg ville kunne have fundet hos nogle af de andre søde mænd. Måske. Det ved man jo ikke. Det må stå i det uvisse. Og til dig, der sidder derhjemme og tænker, tilknytningsmønster, hvad hulen er det nu? Det er, hvad er det, 10-15 episoder tilbage? Afsnit 105. Okay, Sæson 3. Rain Man Fie. Hun har sådan noget i hovedet. Ja, der havde vi besøg af Jill Leo Nielsen, som gav sådan en virkelig god introduktion til tilknytningsmønstre. Det vil jeg bare lige sige. Ja. Tiden er ved at løbe ud. Fie, har du noget, du har behov for at komme af med her? Eller? Nej, jeg tænker, jeg håber, at man ligesom har kunne fornemme, at den her med, at ja, dating er ikke altid det sjoveste, men gør det sjovt. Altså lidt ligesom med rengøring. Rengøring er heller ikke det sjoveste, men gør det sjovt. Altså sådan, så er det bare meget nemmere at være i. Og, altså lidt sådan den der, det er ikke altid det fedeste, at skal så vil jeg sige, at hellere på date. Men men ligesom, jeg forstår pointen. Men tag ud og prøv det af, og hvis man sidder, altså, jeg har tit den der sådan, jamen hvis du ikke har lyst til at tage på date, så er det også fjollet at tage på den. Ja, altså hvis ikke du sådan har lyst til at møde den her person her, fordi så går du, ligesom det du siger med forventning, sådan, så går du allerede ind med en tanke om, at det her, det gider jeg ikke, eller det bliver ikke fedt, eller han er kedelig. Ja. Så lad være med at tage på den. Eller sådan, det spilder hans tid, og din tid, og hendes tid, og altså. Ja, det er meget rigtigt, ja. Så jeg håber egentlig bare, at man sådan er blevet lidt nysgerrig på den der, hvis man sidder i sådan et mønster, der hedder sådan, jeg synes dating er svært, eller et eller andet, jamen, så er der en kamp at tage op. Og det kan man jo gøre med alle os 3. Og ligesom få noget hjælp til at grave lidt i det. Og der er heller ikke nogen skam i at søge den hjælp. Fordi jeg tror næsten ikke, jeg kender nogen, der ikke gerne vil kærligheden. Og den er så svær. Og vi lever i et samfund, hvor tingene går så hurtigt. Så at få det syn udefra, tror jeg bare er rigtig godt. Og sundt. Det er jo en sparringspartner. Altså se det som en sparringspartner. Ja, så man lige får lov at stoppe op og trække vejret og finde ud af, gud, hvad er det egentlig, der sker. Ja. Så det er faktisk skide travlt med at swipe til højre og venstre. Ja, min veninde, hun sagde,
Du skal lige motorvejen, og så lige når køre noget bykørsel. Stille og roligt. Lige ned i gear. Jeg er nede i 4. gear. Ja. Patricia, hvor kan man finde dig, hvis man har lyst til at læse mere eller høre mere på dig? Inde på Instagram, patricia.terapi. Patricia med C? Ja. Patricia.terapi? Ja. Ja. Så kan man finde mig derinde. Genialt. Slide into my DM. Slide on in. Men du var ikke single? Nej, jeg er ikke single. Så på den måde skal jeg ikke slide ind i den. Så meget skal man ikke slide ind i den. Nej. Super fedt. Jamen tusind tak, fordi du kom. Selv det var tak. en fornøjelse. Tak for, at I lyttede med. Ja, vi høres ved igen om et par uger. Det gør vi. Kan I have det godt? Hej hej. Hej.